Tak, vi glæder os. Ja, fra pigerne, der står og romantiserer over det forestående bryllup, skal vi tale om noget helt andet. Vi skal tale om forskning, og i hvert fald om fordommene omkring forskere. Fordi forskere, ifølge fordommene, er sådan nogle nørdede, kedelige nogen, og det, de siger, det er mere eller mindre uforståeligt. Men for at modbevise de her fordomme, så har 8 unge forskere i dag kæmpet i bedste X-faktor-stil om at formidle sit stof til ganske almindelige mennesker. Prøv at se med her. Alle de rigtige ingredienser var der. En kongelig, et par kendte politikere, en kendt vært og et ungt entusiastisk publikum, klar til at stemme via sms. Velkommen. Og så kunne konkurrencens stjerner med hjerner begynde. Skal vi ikke se en graf i dag, Morten? Jo, det skal vi da. Hvis vi lige kort øjeblik leger, at græsplænen er vores DNA. Hvordan vil du for eksempel skrive en sms-besked, uden at bruge dine hænder? Som er sådan nogle enkelte striber, og så er det rene held, hvordan vi til sidst får sat dem sammen. E-nummer af vores venner. Ja. Ved at se på mængden af nøgleproteiner, kan man altså finde frem til superplanter. Efter at have lyttet intenst til de 8 forskere, skulle de mange fremmødte gymnasieelever stemme på deres favorit i disciplinen formidling af svært tilgængeligt stof. Så kører vi. Så gik tiden. Prisen går simpelthen til fra IT-universitetet, Henrik Skovgaard. Tillykke, Henrik. Og nu sidder jeg her med sejrherren Henrik, ikke Skovgaard, men Skovskov, som du rent faktisk hedder, Johan Olsen, som var vært ved arrangementet. Du får en lille reprimande bagefter fra Henrik, måske. Men Henrik, tillykke med det. Mange tak skal du have. Allerførst skal jeg lige høre, du har kondenseret 10.000 vis af timers forskning ned i et lille show på 3 minutter, nærmest et lille stand-up show. Hvordan har du det med det? Ja, for det første vil jeg sige, 10.000 vis af timer, det tror jeg måske lige er okay. Men jeg har brugt frygtelig mange timer. Ja. Og det er åndssvagt provokerende i virkeligheden. Og det er i virkeligheden også det, der gør det her super interessant, fordi altså det her med at sælge et budskab på så kort tid og med så meget øvelse. Men jeg vil samtidig også sige, at det kræver virkelig et bagland. Altså det kræver en dedikeret og dygtig vejleder, og det kræver nogle inspirerende kollegaer. Og det er så heldig, jeg har. Uden dem havde jeg aldrig stået her i dag. Men det er jo ikke helt løgn. Nej, nu får du lige 20 sekunder til at forklare mig og seerne, hvad du præcis laver. Værsgo. Jeg arbejder med øjenstyring, eller eye tracking, som det også hedder, og det er en måde, hvorved at du kan styre din computer kun ved hjælp af øjnene. Det var du brugte kun 10 sekunder. Det var meget. Jamen, jeg har også øvet mig for pokker, den skal andet også. Johan, du var vært ved arrangementet i dag, men du er jo altså også meget kendt som rockmusiker, du er sanger i Magtens Korridor. Og så er du altså også... Ja, er det forhåbentlig stadigvæk. Har du hørt andet? Jeg har ikke hørt noget. Okay, hvis din svin har smidt mod af bandet, uden at jeg snakker med dem i dag. Jamen, jeg siger jo også, at du er sanger i Magtenskøj. Jeg sætter ikke tvivl ved det. Men du er altså også forsker. Ja. Fortæl mig lige, hvordan kan man både være rockmusiker og forsker på samme tid? Altså, det rent logistisk og praktisk kan det selvfølgelig godt ære til at være et problem. Jeg er meget, meget glad for min afsindig fleksible chef inde på Spindlab på universitetet, hvor jeg arbejder. Men jeg vil næsten vente om at sige, at det ville være svært for mig at gøre det ene uden at gøre det andet. Mm-hmm. Så for mig er det et spørgsmål om en nødvendighed, og så får man det til at lykkes. Er der en eller anden form for lighed, eller er der ligheder overhovedet mellem de to spor, altså forskningen og rockmusikken? Altså, jeg synes ikke, der er særlig mange ligheder. Jeg er blevet spurgt også, om man kan du bruge det ene i forbindelse med det andet. Så det mener jeg måske virkelig ikke, jeg kan. Altså, det er ligesom en jurist, der er fluefisker ved siden af. Det er måske begrænset for. Men jeg vil sige, at ligheden ligger i, at man oplever at blive afhængig af åbenbaringen i begge tilfælde. Altså, der er en åbenbaring i at finde noget, inden for forskning, finde noget, som ingen har fundet før. Altså den følelse ind i kroppen, når man afdækker et eller andet, som ingen har set før, den er meget euforisk og vanedannende. Mm-hmm. Og det er den samme følelse, man får i hjertet og maven, når man laver musik, som pludselig fungerer. Så man skal have noget eventyrlyst og noget dedikation i begge tilfælde. Lad os lige snakke om det. En masse nysgerrighed. En masse nysgerrighed. En masse nysgerrighed. Men jeg tror, Johan glemmer lidt at fortælle, at man nogle gange skal gå ud af de her 100 spor og faktisk... Måske ikke forvente at finde noget som helst, men det kan jo være, at det glemte guld ligger ude for enden. Ja. Og hold op, hvor skal man bare på mange
Man kan godt gå mange blindgyder, det der. Man skal være tålmodig. Lad os lige vende tilbage til de her fordomme, fordi det her projekt her, det, eller det her arrangement, som vi lige så kæft fra, det hedder Stjerner med Hjerner, og det handler om forskning og formidling. Og i det oplæg, der var fra Charlotte Sahl Madsen, der var det et slags opgør med nørdbegrebet. Er det jo i virkeligheden også en lille fordom i sig selv, er det ikke? Er det at være nørd, er det lige med at være forsker, og er det i øvrigt overhovedet? Altså, jeg vil sige, nørd er et rigtig godt ord, hvis du sidder til et selskab, og de spørger, hvad du laver, og du så siger, du er nørd, eller IT-nørd i særdeleshed, så stopper samtalen der. Ellers så siger jeg, at jeg for eksempel er high-tech-pedel. Men når jeg nu vil fortælle... Men hvis du fortæller en sandhed, bliver hun så en lille smule fjern i blikket? Fordi at slet ikke. Fordi altså, det er så... Altså, jeg forsker jo ikke for forskningens skyld. Min forskning, den rækker ud. Jeg er det, der hedder anvendt forsker. Hvorimod Johan, han er det, der... Hvad kalder I det? Grundforsker simpelthen. Så jeg rækker, altså vi rækker ud med min baggrund. Mm. Og det er super givende for mig, fordi det er virkelig fedt at se det, du laver, bliver brugt uden virkelig verden allerede nu. Men man siger jo det der med ingen røg uden ildebrand osv. Er der nogle af fordommene, som trods alt har bare en lille bitte smule hold i virkeligheden? Altså er I sådan nogle, ja nu siger det, altså nørdet, lidt kedelige, uforståelige fedt? Jeg synes ikke, at nørd og kedelig behøver ikke at... og hvad hedder det, føles ad. Men altså nørdet i betydningen, at man går sindssygt meget op i én ting. Ja, altså det synes jeg godt, man kan sige. Det synes jeg ikke er, jeg synes ikke, det er negativt. Det synes jeg altså der er jo nogen, som bruger sindssygt meget tid af hele deres ungdom, hele deres liv på at lære at spille klaver. Og der er nogen, som bruger virkelig meget tid på at lære at spille World of Warcraft. Og begge dele er sådan lidt nørdet, ikke? Altså man går bare helt vildt ind i et eller andet. Man finder alle detaljerne ind i det, kommer i gang med at finde ud af, hvordan man kan kontrollere det og gøre det til en del af sig selv. Jamen, den, der spiller World of Warcraft, har jo ikke nogen vinder. Jo. I har vinder. Jo, fordi det er masser af vinder. Sådan nogle som dig har opfundet Skype, så de har vinder. Det er rigtig vildt. Med TeamSpeak. Tiden er gået, og tillykke med sejren, og tillykke med, at I forhåbentlig fik aflevet nogle af de her myter omkring forskere, og du skal til noget springgymnastik, så afsted med dig. Det skal jeg. Ja, man kan gå til springgymnastik, men man kan